Hej guys, og velkommen til Tube Tycoon. Det er et spil, hvor Tycoon har lavet. De har lavet sådan mange spil. Der er et eller andet med, jeg ved ikke, der findes også på Steam. Men det her spil, det er sådan lidt ny. Jeg ved ikke, om I ikke allerede kan se det, men Tube Tycoon. Hvad tror du, det handler om? Hvis I ikke ved det, så handler det om YouTube. Det er, hvordan man er en YouTuber. Ja, lidt ligesom YouTube Simulator-agtig. Jeg skal bare prøve at spille. Hey, good to see you. Welcome to the world of YouTube. My name is Bionicle. People call me YouTube Proof. I'll guide you through this wonderful world, habited by creatures that we call YouTubers. For some people, YouTube is for fun. Others use it to make real money. Myself, I study YouTube as a profession. Your very own YouTube legend is about to unfold. A world of dreams and adventures awaits. Let's go! Okay. Så han sagde bare, hvad han hedder, og han er studeret YouTuberen. Sign up. Nickname. Vi skal hedde... Bare fordi, jeg tror bare, jeg vil kalde det for... Ginger. Jeg er dreng. Avatar. Det er det Firewatch. Jeg har ingen lige på, hvad det er. Vi tager Minecraft. Og favoritcolor, det er... hvad hedder det? Orange, men det har jeg ikke. Så tager jeg blå, I guess. Eller sort, det ved jeg ikke. Navn. The Power Ranger. Power Ranger. Okay, så Power Range. Sign up. Okay. By the way, jeg har ikke prøvet det her spil før, så jeg har ingen idé. Carry. Points to destroy. Points required. Oh, buy skills. Basic blocks. Just sit, start a camera and talk to the topic given. As easy as pie. Game base. Eller basic game. Ja. Yeah. Bye. Okay, hvad gør man? Office. Record game. Slot 1. Start new series. Tube Steam. Wow. Det er Steam. Okay. Jeg har $100 her. Jeg ved ikke. Det her er kalender og et eller andet med video her. Det ved jeg ikke. Saber, Mario. Det er Mario. Angry Penguins. Angry Bird. Banana Ninja. Ninja Fruit, I guess. Ice Tower, det har jeg prøvet for. Floppy Bird, wow. Booming Man. Cut the string. Jeg tager Floppy Bird. Det koster $26, men ja. Yeah. Okay. Let's play Floppy Bird. Sej. Editing. Oh. Au. Au, det var mange, der ser. Oh. Vi laver en dansk YouTube-kanal. Okay. Så YouTube. Okay. New mail. Der. Artikel, bla bla. We will first move in the channel. We hope to bla bla bla. Bla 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 bla. Okay. Jeg har en. Det er bare et eller bla bla bla. 27 views på den første. Det er fint. Jeg tror det her det er subscribers. Så jeg har 8 eller hvad? Record game igen. Hvad er det her? Last episode. Nej, ikke allerede. Så den her. Okay. Let's play Floppy Bird 2. Okay. Den er det bevæget sig. Får jeg lige så mange views? Eller mere? Ja, jeg fik 3 mere! 15. Nice. Okay. Record games, I guess. Eller kan vi gå ind? Jo, det kan vi godt. Eller skal vi købe et andet spil? I don't know. Skal vi bruge penge på det?
Jeg synes, vi skal købe bare et eller andet spil. Angry Penguins, det lyder godt. Åh, men the game is being recorded. Okay, hvad? Okay, jeg er ved tilbage. Åh, oh, der. Skal jeg så afslutte den her spil allerede? Okay, jeg prøver lige at se, hvad der sker, hvis jeg afslutter det. Recording, editing. Publish it. Shit, wow. Okay, der er ikke så mange, der ser det her. Åh, 27, det er fint. Okay, kan jeg så... Okay, start new series. Så vil jeg gerne have Angry Penguin. Jeg ved ikke, om det er godt eller dårligt, det jeg er i gang med at lave. Hvis I ved meget om Tube Tigeren, så må I meget gerne skrive i kommentarer, hvordan man spiller det her, for jeg har ingen idé. Og bare hvis I vil se mig spille flere af dem her episode af Type Tigeren, så skriv noget i kommentar eller leave a like. Så skal jeg nok spille. 22 på en ny serie. Jeg er stadig 0 points. Hvor kan man se points in? City, return to office. Visit W Brotherhood. Ej, jeg vil ikke give dig 50. Eller vent. First unlock. Det ved jeg ikke. Visit game shop. Bla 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 bla. Det er bare Tomb Steam. Okay. Return to office. Ja. Yeah. Og record. Oh, you lack energy. Okay. Oh, lol. Tube Steam. Minus 41. Og rent. Er der rent? No. Så jeg har 54 nu. Okay. Åh, det der er min energi. Er det der så mine points? I don't know. Der er også spil med interest. Den er helt fuld. Lad os se. Sjovt nok, vi har ikke fået nogen penge eller comments endnu. Jeg ved ikke helt, hvordan man får penge. Jeg tror, den her den bliver en god episode. Jeg kan se, at den kommer op på 50 views. Okay, den kommer op på 60. Nice. Men. Points? Okay, det ved jeg ikke. Record. Jeg kan kun recorde her lige nu. Please, giv mig mange views. Okay, det er det bare 20 views eller et eller andet. Jeg tror, de slår 22. Ja, de slår 22. Men ikke så meget. Oh, en comment. Try to use better camera. Bare fordi jeg er fattig, jeg har kun $54. Skal jeg nok. Men, kan... hvis jeg afslutter Angry Penguins, kan jeg så gå tilbage til den forrige spil, jeg spillede? Det ved jeg ikke. Skal vi prøve? Jeg synes, jeg skal prøve det. Kan jeg record game imens? End. Det kan jeg. Nice. Jeg får så få views. 15. Min energy er helt nede nu. Mister vi ikke bare penge hver dag? Hvordan får man så penge? Skal man så blive sådan mere populær? Det er da ret svært, ikke? Den kommer op på 30. 65. Okay. Så skal vi sove. Day 2. Minus 6. Rent. 48 nu. Min penge går ned og nedad. En skills nu. Min skills er næsten helt op igen. Basic blocks. Det har jeg faktisk på min kanal. Record text. Single player. Turn on your microphone, open your favorite, and let the game begin. Relax, take it easy. Minecraft single player. Det er noget til mig. Minecraft adventure. Second and third recording slots. Det er godt. Minecraft multi. Explosions in the film. Cooking video record. Det ved jeg ikke. Vent.
carrier. Jeg synes, vi skal have blocks. Yes. Okay. Record movie. Og basic block. Og... about Crazy Doggy. About New Unicorn. About Victor Carousel. About New Unicorn. Og så kan jeg vist record game imens. Var det Flobby Bird? Game can be continue. Og der er gratis, nice. Oh, okay, så den fortsætter. Okay, okay. About New Unicorn, come on, giv mig mere end 30 views. Ej, det sker ikke. Men Flobby Bird, holy Flobby Bird. Den kommer op 100. Den kommer op 100. 100. Ja, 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 ja. Prøv at se det der Flobby Bird. Hold da op. Boring. Wow, det er 4, der har liket det. Nå. Du er boring. Bitch. Rox? Det er 4. Okay, about respectable unicorn. Igen, noget med unicorn. Ja, ja. Og så record game. Yes. Come on, Flobby Bird. Giv mig 100 views igen. Det var godt. Jeg kan godt lide her i spillet. Den kom... ah, unicorn. Ah, folk kan vist ikke lide unicorn. Kan den komme over 10? Ja, den kommer på 11. Åh, ja. Ny e-mail. Så... just cross... ja! Yeah. Partnership. Åh... så hvis jeg er over... 100 subscribers, så kan jeg blive, så har de accepteret mig for at blive deres partner, partnership program. Så det vil sige, at jeg kan få penge nu. Oh, okay. Så derfor har jeg ikke få penge for, men jeg er low energy. Yeah, jeg har ikke så mange penge. Jeg har en. De koster 2 og 1. David Vlog. Single player koster 3. Oh. Fuck det. Daily Vlog. Record movie. Lad os prøve det. Start time to change. Okay. Så kan vi endelig. Okay, okay. Ikke se på videoen. Det er dansk video. Ikke se på. Oh. Den kan jeg ikke skrive. Åh, oh, det så jeg ikke. Dammit. Nå. No. Ikke se P-videoen. Lad os se, hvor mange der ser det. Okay, folk kigger på min video. Flobby Bird. Der mangler vi scenen. Kan den komme op på... den kommer op på 70, kan den ikke? Nej, tæt på. Flobby Bird. Den kommer op, men ikke høj nok. Lad os record igen. Kan jeg record igen? Åh, jeg kan record mange gange. Nå. Hvor mange kommer den her op på? Men kommer den op på 100 nu? Kommer den her op på 100? Det tror jeg. Kommer den her også på 100? Det tror jeg også. Nej, den her kommer ikke på 100. Damn. Ej, jeg fik en! Jeg fik en dollar. Ej, jeg fik en! Så hvis man er omkring 100 views, så får man 1 dollars. Okay. Still better than Jar Jar Binks. Okay. Like if you're watching this in 2015. Bro, 2005 er gået. Damn it. Walnut TV. Okay, så skal vi så igen. Jeg mister bare penge og penge. Hvad gør jeg? Jeg er fattig. Okay. Recall movie. Ej, der er ikke så mange, der vil se det. Hvad med vlog? Det vil mange gerne. Hej med dig. Yes. Hej med dig. Og så record game, Flobby Bird. Og så synes jeg, vi skal optage Flobby Bird sidste gang. Så vi kan starte på... hvad hedder en anden spil? Det kan jeg ikke engang huske. Lad os se, hvor meget hej med dig får. Okay, den får bare intet i forhold til den her Flobby Bird. Der får jeg, der kommer man til at få $1. Det er så ikke nok til at overleve en hel nat.
Any comment? That movie makes no sense. Yeah. Yeah. Okay, lad os se her. Det var hvis Angry Penguin. Okay, lad os se hvor mange jeg får. Håber jeg får mange. Sig at jeg får mange views. Oh. Hvis jeg kommer op på 200, ikke? Kommer jeg op på 200? Tvivler jeg lidt. Yeah! $2! You recall only for money. Nej, jeg gør ej! 8 likes? Wow. Nej, jeg gør ej! No. Bitch. Åh, rand. Jeg skal i hvert fald tjene mere end $10 per dag. Det kan jeg ikke, jo. Jeg har en skills. Jeg vil gerne have... Jeg vil virkelig gerne have det der single player. Så jeg skal have to med. Åh, det tager så lang tid. Okay, record game. Folk vil gerne se det. Hvad med David Vlog? Like... Vi tager basic vlog. About exciting dragons. Yes, yes. Det er fint. Og igen, daily vlog. Jeg er... Cool. Okay. Lad os se. Så kan I mens kan vi record igen. You can record max 3 films. Så jeg kun optage 3 gange træk. Okay. About exciting dragons. Okay, folk hader bare mine vlogs. Kan jeg godt se. No. Okay. Jeg får intet money ud af det her. Hey, jeg har 200 subscribe. Og hvad står der? Your video sucks. Get a life. Men jeg har faktisk et liv. Okay. Record games. Ja, yeah, okay. Jeg tror, det bliver sidste gang for i den her dag. Og please, giv mig over 100 views. Kommer han op på 200? Nej, det gør han ikke. Jeg tror, han er op på 180. $2? You like your movie? Plus 0 subscribe? Hvorfor står der så subscribe, hvis jeg ikke får nogen? Nå, det ved jeg ikke. Men der er vist en YouTuber, tror jeg, der godt kan lide min film. Okay. I hate your videos. I hate your name. Oh! Okay. Lad os sove. End of day 6. Åh, Rand kommer højere og højere op. 27. Jeg ved ikke, hvad der sker, hvis jeg bliver sådan helt. Og se her. Nej. Hvordan går man sådan tilbage? Skal man helt vejen tilbage? Nå. Basic. Folk kan jo ikke lide det. Lad os prøve igen about new pizza. Jeg regner med, at folk elsker pizza. Så jeg regner med, at jeg får over 100 views nu. Fordi folk elsker pizza. Så lad os se, hvor mange vi får. Det er så over 100 views, er jeg 100% på. Prøv at kigge nu. Kig godt efter. Det er ikke over 100 views, men det er den bedste vlog, jeg har lavet indtil videre. Så ja, jeg er glad. 3 og 4. Hvad? Bad luck hit? What a bitch! Freaks on? Hate your movie? Minus 65 subs? Nå, under 200! Nå. Men jeg fik 2 og 1 med dollars, så $3. Nice. Og hvad står det her? Is this a joke? You a joke. Jeg kan recall en mere. Så lad os bare recall slutningen af Angry Penguins, tror jeg. Så lad os se her, hvad vi får. Vi kommer til at få under 100 views. Damn it! Det kommer til at være minus $9 nu, gør det ikke? Så jeg kommer til at have $21 tilbage. Åh, gør jeg ikke det? Nå, okay, 22, okay.
Jeg troede, det var minus 9. Okay. Og jeg har 2 skills nu. Jeg skal bare have single player, så bliver jeg meget glad. Nice. Så jeg synes, vi skal prøve sidste gang. For den episode. Okay. Floppy Bird. Lad os se, om folk har savnet spillet Floppy Bird. Eller om de slet ikke har savnet det, og vil bare se Pinguin. Nå, lad os kalde det her for... Min lort. Nej. Nej, det så ikke. I så ikke noget med det. Power range er her. Yes. Og så synes jeg, vi skal basic block. About Blue Jack. Yes, det lyder godt. Okay, Floppy Bird. Okay, folk har savnet det. Okay. Power range er her. Okay. Ikke dårligt. Jeg fik $1 og $2. Og den her kom jeg ikke til at få noget. Eller hvad? Nej. Okay. Så... La! I will give you advice. Wow, stop making videos. Det er en dårlig advice, bro. No. Så kan vi optage en mere. Det bliver nok Floppy Bird. Okay. Jeg kan godt lide ham her personen. Han uploader sådan fire videoer om dagen. Det er så ret mange. Det ser godt ud. Jeg kommer over 200. 300 måske. Næsten 300, men... ja! Hey! Lotta, du er cool. Du gav mig 11 subs. Nice. Okay. 3... comments og 3 dollars. Nice. I hate your videos. 2 ud af 10. Wow. That video quality is terrible. Sådan er det, når man er fattig. Prøv at se. Jeg har $28. Hold da op, jeg har allerede lavet 32 videos. Og det er en 8. dag. Okay. Og jeg har snart 3, og så skal jeg have Minecraft. Eller, nej, det er ikke Minecraft, men single player. Men problemet er, spørgsmålet er, hvordan singleplayer er det? Nå, det her, okay, singleplayer. Lol, Tube Tigeren, det koster 0. Og det her, det koster bare penge. Pikamon, Need for Sleep, wow. Batman, Asylum, Wall of Glue, Subway 2033, Super Beef Boy, Templar Cray. Full Life 2. Wow. Light Souls 2. Grand Theft Vehicle V. What? Pinescraft. Wall of Peacecraft. Day is. Battlegrounds 2. Team 4 2. CS Stop. Wall of Trucks. Battle Dam. Opus. Payout Day 2. Live for Life. Det er nogle sjove med Deadland. Wow, okay. Ved I hvad? Så jeg vil bare sige mange tak, fordi I så med den her. Jeg håber, det bliver episode, fordi jeg kan virkelig godt lide den her med spil. Og jeg ønsker at lave flere af dem, men jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg laver flere om lige meget hvad. Men husk lige, like, comment, subscribe, fordi jeg vil virkelig gerne have. Eller jeg vil virkelig gerne vide, om I godt kan lide videoen eller ej. Så ja, husk lige like, comment, subscribe, og vi ses næste gang til Tube Tycoon.